brugt alle vores penge på is. Ved du noget om det? Okay, hvor meget har du så købt? Ja, bare 20 kasser. Okay, burde du ikke have brugt pengene på noget andet? Snak til hånden, du er fyret. Måske har han fat i noget. Bayer har lært mere om det i skolen. Ja, yeah, det er surt, at du ikke kan finde ud af det. Men hvis nu dine forældre stemmer på Alternativet, så er de blandt andet for, at du får innovation i skolen.